Hallo sammen, og velkommen til en episode mere af Sky Factory 2.5, episode 15. Og i dag, der skal vi simpelthen lave noget shit. Fordi at shit, det er virkelig godt. Vi skal finde vores indvar, først og fremmest. Det ved jeg ikke, hvor jeg er. Jeg går ud fra, at jeg havde en masse indvar, men det har jeg åbenbart ikke. Eller hvad? Er jeg blind? Indvar. Indvar, come on. Indvar, come on. Der var nogle indvar nuggets. Indvar, der. I hvert fald ikke nok. Så indvar, det laver man med bøm, iron og nickel. Har jeg noget nickel? Nickel. Iron. Så, vi skulle have mere nickel og iron, simpelthen. Så vi må lige kigge her. Vi burde lave en alloysmelter mere. Den er færdig med mere electrum, ikke at vi har brug for det lige nu. Men nu har vi det. Så sætter vi den til noget nickel. Nickel. Har den ikke nickel? Nickel. Silver? Platinum. Der for satan. Nickel. Vi kan lige gå og hente nogle flere materialer imens, hvis det er. Vi kan også dumpe lidt tin og sådan noget. Det har vi ikke særlig. Vi har ikke særlig meget brug for alle de her ting mere. Iron har vi, guld har vi ikke, kobber har det ved, det har vi heller ikke. Nickel har vi, indvar har vi. Indvar. Electrum har vi ikke. De her, de kan også bare sutte sig selv egentlig, dem laver nogle nye. Nej, det gør vi ikke. Yeah. De andre ting skal vi bruge. Så det er fint nok. Når vi skulle hente nogle flere af de der materialer, der ligger her i ovnen. Iron. Mere iron. Give me the iron. Og lidt tin. Og lidt mere tin. Det kan vi smide der. Der hygger det så meget godt. Vi skal ikke bruge tin lige nu. Ser vi lige op på den her, hvor langt den er. Kan vi ikke lave en capacitor? Basic capacitor. Guld. Kobber. Redstone. Tilbage til det der. Shit, som jeg havde liggende. Guld, kobber, redstone. Kobber, hvor har vi det henne? Kobber. Og rød sten. Hvor fanden er min rød sten? Der er på mig. Og guld. Det ved jeg, det har jeg noget ekstra i. Det må jeg da have. Det må jeg da have. Guld. Nu laver vi en basic capacitor. Der. Boom. Smoked. Så har vi en basic capacitor, så kan vi lige opgradere vores dejlige alloy smelter, så den bare er lidt hurtigere, fordi det går lidt langsomt, synes jeg. Vi har strømmen til det. Du skal du skal give beef jerky. Det skal du ikke. Hvor putter den hen? Okay. Hvad? Basic capacitor. Indre jo. Du kan da opgradere den med capacitor, skal du ikke? Det kan man måske ikke mere. Huh? What the fuck? Er det den forkerte, jeg har lavet?
Increase energy storage and speed rate. Nå, okay, man kan åbenbart kun bruge double layer capacitor, hvilket er coal powder energetic alloy. Det gider jeg ikke til. Det gider jeg ikke til lige nu. Det magter jeg ikke. Så kan det da også bare være lige meget. Så smider vi den her. Jeg havde lige håbet. Det kan man åbenbart ikke. Det troede jeg også, man kunne. Det plejer man da at kunne. Men åbenbart ikke. Apparently not. Nå. Vi skulle have lavet de her sieve. Og det kræver vi ligesom, at vi har noget indvare. Og det har vi ikke. Please kill me. Hvorfor står den og laver phosphorus? Nå. Man kan også bruge phosphorus. Okay. Hvorfor nickel laver den til phosphorus? Gør den sgu da ikke, når jeg smelter den? Nå, what the fuck? Whatever. Det føler den åbenbart for, eller hvad? Phosphorus, ja. Hvordan får man så shiny usage? Så skal du polarize det. Det er spøjst. Ja. Yeah. Så hvis man polariser det, så får man shine ud, så det burde have polariseret, men jeg vidste ikke lige før, altså, jeg undrer mig bare over, hvorfor den der phosphorus ud af det. Når man smelter det, så laver den nickel ud af det. Men egentlig, det er også lige meget om den polariser, der vi har uendelig af det jo. Det er bare underligt, synes jeg. Så. Der er det indvare, that I need. Vi kan gå i gang med at lave tingene her. Electrum gear. Vi skal have nogle indvare nuggets lige her. Boom. Knirk. Knirk, knirk. Okay. Der er ikke nok endnu. Sådan. Vi kan lige lave dem her tilbage. Skal vi det? Boom. Så var der lidt indvar der. Så burde vi egentlig kunne gå sådan så småt i gang med at lave maskinen. Så vi skal lige have nogle blokke her. Sådan der. Hvis nu vi sætter... Hvis nu vi laver den her... Nej, skal vi ikke lave den... Jeg kan sagtens lave den opad her, det kan vi sagtens. Håber jeg. Så hvis nu vi sætter dem den her vej. Eller hvad? Fordi man kan ikke køre ting ind og ud af bagenden. Men man kan godt køre strøm. Vi sætter dem den her vej. Fordi at så skal de jo selvfølgelig, hvis den her den skal bruge sand, så skal de køre tre omgang. Så i den her. Okay. Så outputtet skal være. Inputtet skal være i toppen. Og outputtet skal være i bunden.
det der output. Og det der output skal være der. Fint. Okay. Okay, så det der input skal være i toppen. Den der skal være på den der, og den der skal være den der. Det kommer ikke til at tage lang tid, det her. Okay, så det er en gang derop, to gange der. Og tre højre klik der. Så jeg klikker en gang, to gange, tre gange. Så det er 1, 2, 3. Okay, den er meget. Sådan der. Åh, god, det er godt, der ikke er fucking mange gange, man skal klikke. 1, 2, 1, 2, 3. Ej, det er forkert, det her. Oh my god. 1, 2, 3. Det er ikke besværligt, det her. En, to, tre. Og fjerner vi dem her. Og her. Boom, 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 boom. Der, der. En, to, tre. Sådan. Sådan der. Okay. Det tog ikke lang tid. Det der. Så burde de alle sammen ikke være sådan der. Det er godt, jeg lige opdagede det. 1, 2, 1, 2, 3. Sådan der. Så burde de alle sammen være korrekte. Så tager vi vores energy conduit. Og det sætter vi på her. Så skal vi lige have vores wrench her. Skille dem der, sådan der, fordi der er jo max, hvad de kan trække dem her. Og det, den her, den kommer sådan ret højt deroppe af. I hvad sådan nogen kan trække. Vi skal lige have vores wrench igen her. Man kunne, jeg ved godt, man kan ændre kanalerne og sådan noget. Men det er nemmere bare, jeg synes det er nemmere med en wrench, i stedet for at ændre farverne og sådan noget. Så tager jeg bare en wrench og ændrer det. Den her, den skal være til extract always active. Den her, den skal være til insert. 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 Boom, boom. Boom, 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 boom. Insert. Insert. Boom, boom. Insert. Boom. De skal bare have dem alle sammen til insert. Ikke nu giver jeg dem strøm her. Jeg kunne også give dem strøm i den anden. Sådan der. Så skal vi have. Her der skal outputtet være. Så det vil sige at vi skal have vores item conduit. Og så skal vi. Hvis jeg kan komme ud med det. Men hvad fuck sker der? Nå, det er fordi jeg holdt trykket på de forkerte knapper. Og vi skal også have hernede. Så det her. Det skal være extract always active. Always active. Nej, ikke active for signal. Always active. Always active. Always active. Så skal vi bare sætte dem alle sammen til det. Ej, det var da lidt små irriterende. Egentlig. Nu når man tænker over det, så er det lidt små irriterende. Always active. Sådan der. Og sådan der. Okay, så de er alle sammen aktive. Og de burde være alle sammen sat til extract.
Det skete dernede også, derfor lavede vi vores platform 2 tykke, jo. Bum, det her det er ikke kopiering af gex, by the way. Extract, always active. Altså det her system her, always active, og... Always active, jeg vidste ikke, der var en animation dernede under egentlig, det er først op der nu. Så det her... Det er det shit, der skal fortsætte videre, vi skal lige have vores wrench her, fordi den skal bruges. Vi skal lave nogle flere item conduits. Conduits, der var de. Og det gør man med pulsating iron nugget. Pulsating iron, det laver man ender pearls og iron. Der er lidt små irriterende, vi har en ender pearl. Vi har noget indvar her. Indvar. Nå, så skal vi jo have lavet noget, have nogle flere enderpearls. Og vi har nogle, hvordan var det? Iron og enderpearls, var det ikke sådan? Det var det vist. Vi har en. Enderpearls er sådan en meget short supply, synes jeg godt nok her. Vi skal se på, at vi ikke kaster den. Vi kan også lige sove. Så kan vi se, om der er nogle endermans derovre ved farmen. Hvis vi lige kan flække. Hvis ikke der er, så flækker vi dem alligevel, fordi vi har brug for mad. Og mad, det er godt, så derfor så... Der er bare ufatteligt lidt fucking Enderman. Hvorfor dør du ikke? Så flækker vi dem. Ikke nogen Enderman dog. Det er lidt irriterende, men så går vi tilbage, og så... har vi en enderpøl i hvert fald. Det er, det er bedre end ingenting. Altså det er bedre end ingenting. Vi kan lave tre opgange, så. Vi kan også tømme vores inventory fra lort. Ej, det var ikke det. Tømme vores inventory. Det der skrald og indvar nugget og boner og... Ja, okay. Så vi skal have enderpearlen og en iron. Har vi iron? Ikke mere selvfølgelig. Det er jo typisk. Den har vi lige brugt. Men der er selvfølgelig den her, den stadig kører. Så har vi det. Lidt iron. Boom. Sådan. Nå, vi skal lige have vores dejlige shit her. Pulsating iron. Vi har der conduit binder på os. Det er fint nok. Ja. Vi kan måske, hvis vi er heldige, nå at lave det færdigt i den her episode. Pulsating iron. Boom. Boom. De siger boom. Yes. Delicious sound. Sådan der item conduit. Der var ikke meget. Der er nok. Forhåbentlig. Hvad sætter vi på der? Skal vi sætte en keys på der? Det kan vi altså gøre senere, skal vi? De kommer ikke til at blive fyldt op med det samme. Hvad fanden blev det? Transfer pipe, item conduit. Okay, vi kan lige så godt spare på det. Så her, der skal det gå ind i sieves'ne. Skal det ikke? Der skal det gå ind i mine 9 sieves. Sieves'ne, dem har vi her. Hvordan skal vi placere dem? Skal vi placere dem her? Skal vi ikke? Eller skal vi placere dem en længere henne? Vi kan bruge de samme pipes der, hvis vi gør det sådan. Kan man ikke? Jo, fordi... Det gør vi. Skal vi så ikke placere dem egentlig op, bare for symmetrisk shit, altså... I love it. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig lige sætte alle sammen, hvis nu vi sætter dem her til grøn. Så skal vi også lige ned og sætte dem der til grøn dernede.
Håber der ikke... der er ikke polarizer, jeg vil ind i. Kan vi ikke lige få lov til... Vent, signal color, channel... Hvad er forskellen? Red, red, green, signal color green. Green, red. Extract, hvad er signal color og channel? Det ser vi channel til brown. Brown. Og brown, sådan. Og... Men er den til grøn nu? Den de andre var da ikke grønne, det var der røde, var det ikke? Jo. Tilbage til red. Brown. Brown. Og brown. Og brown. Det er lidt langhåret det her. Kom nu. Kan vi nå den der? Så går vi lige over på den anden side, bare for at gøre det lidt nemmere for mit liv. Brown og ikke derind. Brown og ja, yeah, brown. Og så skal vi så give dem her strøm. Øj, vent, jeg skal også sætte dem alle sammen til insert. Og så skal jeg selvfølgelig vælge brown igen. Det er jo selvfølgelig typisk. Insert brown. Insert brown. God damn it. Jeg glemte lige, at de ikke skulle være på extract. Insert brown. Insert. Ja, og selvfølgelig brun. Sådan. Det er jo selvfølgelig typisk det her. Insert brown. Insert brown. Og de her, de er også alle sammen på brown, er det ikke? Brown. Brun og brun. Yes. Okay. Det burde virke. De her, de er alle sammen på extract til grøn. Har vi ikke lige en chest, vi kan nope. Eller skal vi bare køre den derover til? Nej, det skal vi ikke. Det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Den skal i hvert fald være på grøn. Insert grøn, ja. Okay. Så har vi gjort det. For at spare på strømkabler, så kunne vi egentlig bare rykke dem her. Kan vi lige tage vores wrench? Nej, det var ikke. Nej, god damn it. Nu ødelagde jeg ikke noget. Skal jeg så sætte den op igen? Okay, må jeg ikke godt komme derop? Tak. Skal jeg så sætte den op igen? Nej, det skal jeg ikke. Okay. Fint. Så kan vi tage vores energy conduit her. Og så kan vi egentlig bare... at det på her. Skal vi ikke? Så sparer vi på det. Det er godt for miljøet. Der, der, der. Og der. Og så kører vi strømmen... ja, den kører vi så ned her, ind her og ind i der. Vent. Ja. Sådan. Skal jeg så også til at sætte alle dem op? Insert. God damn it. Der må da være en nemmere måde at gøre det her på. Nej, ikke extract. God damn it. Insert. Boom, boom, boom. Det kommer til at tage lang tid, det her. Ikke nemmere, fordi det kabler er så fucking tykke. Insert. Er det egentlig ikke lige om de er på insert, eller om de bare er på in-out? Det er det sikkert. Kom nu. Sådan der. Insert. Okay, der er ikke så mange tilbage. Jo, det er der egentlig.
Kom nu. Ind i den. Gå over. Insert. Det her det er ikke den mest knirkende mikrofonstativ nogensinde. Okay, så skal vi lige have den anden halvdel. Fedt. Boom. Insert. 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 Og... Kom nu. Og der er det om. Det er ikke... det er ikke det mest skrald, det her nogensinde. Sødt. Sødt. Og... Sådan der. Okay. Okay, okay, okay. Så skal vi have noget mere item conduit. Og så skal vi have trækket lort ud af den her. Og de skal så alles, også alle sammen sættes til. Extract, always active. Always active. Fucking skrald. Mere cancer. Fuck, hos er cancer. Dobbelt cancer. Alle har cancer. Inderst inden. Ej, hvad? Ej, okay, sådan noget skal vi ikke begynde på. Okay, færdig. Så er det sat op. Så skal vi lige kigge på, hvor lang tid optagelsen den har kørt. For den har kørt i 26 minutter, så det er på tide at stoppe episoden. Håber jeg nød denne video. Please like, comment og subscribe. Det her, det er direkte cancer. Jeg håber jeg nød videoen. Please like, comment og subscribe. Husk at spise brødhøjde til mormor, for det er ikke det, der er noget at spise brødhøjde. That's it. Peace.